God aften huset, og hvor er det dejligt at se så mange mennesker med. Mit navn er René Jensen, jeg er tryllekunstner, og jeg faldt i gryden som barn, og det er måske 30 år siden, jeg startede sådan en trylleklub herude i huset, så jeg kommer her meget. I dag vil jeg gerne fortælle lidt om, hvad man kan få ud af at konkurrere i trylleri, fordi det kan man nemlig godt. Billedet herovre, det er Svester, det er min søde kæreste Gitte og mig. Det blev lidt til på Skatteborg Festival for nogle år siden, og det er faktisk hende, der altid stiller op, når jeg for 420. gang skal vise en version af et eller andet smart S-trick, eller næsten hver gang i hvert fald. Billedet til højre, det er ikke nogen illusion, det er de to hunde, vi bor sammen med. Jeg driver en ganske almindelig tryllekunstnervirksomhed. Trylle.dk, mit firmaet. Det er ikke helt så stort som det der. Faktisk har jeg en god fabrik, men jeg kommer til at lege lidt med tanken. Det her trylleri, hvad er det egentlig for noget? Hvad er det for nogle billeder, der ligesom kommer frem i folks hoveder, når man siger, at man er tryllekunstner? Der er selvfølgelig det gode gamle kanin i hatten, som alle kender, som de færreste har set. Der er den oversættede dame, og der er selvfølgelig det gode gamle onkeltrik. Mønten i øret, eller varianten øret i mønten. I virkeligheden så laver jeg slet ikke nogen af de der. Jeg har specialiseret mig i noget, der hedder close-up tryl, og det foregår rigtig tæt på mennesker. Det er enormt underholdende, meget intimt, og ligesom så meget andet, så er det enormt let, når man kan det. Men der er en del teknik, psykologi og menneskekendskaber at lære, hvis man gerne vil være en god tryllekunstner, men det er det hele værd. Det er det hele værd, hvis man får lyst til det. Udover, hvad skal man sige, min løn, som er knitrende pengesedler, så er der 3 ting, der driver mig i mit arbejde. Og den første, det er de her grin, jeg møder på min vej. Og den anden, det er ventro, som ofte kommer bagefter. Og så er der den store træer, der skal lidt tid til at gå. Vi laver her. Forbløffelse! Og det er faktisk det allermest fantastiske. Det er at se menneskers ansigter falde fra hinanden på den måde her. Og i det øjeblik, vi prøver på at arkivere sådan en oplevelse, som trylleri er inde i hovedet, så er der ikke nogen kasser, der passer i, og vores verdensbillede, det bryder ligesom sammen på en eller anden måde, og barnet kommer frem i os, og det er ikke kedeligt. Det er en glad René, som er helt tilbage i 1991. Han har lige været helt over i København og vinde sin første seriøse close-up tryllekonkurrence i Magisk Cirkel. Han var nyslået Danmarksmester, han var glad og stolt. Han havde lidt mere hår og nogle lidt andre briller dengang. Men det var en glad tid, og jeg synes, det var helt vildt skægt at trylle dengang. Og det gik godt i et stykke tid, og så kom der lidt en nedtursperiode, fordi jeg mistede troen og lysten lidt til det her trylleri, fordi jeg tænkte, hvad fanden er det for noget? Og jeg synes, at alle de her tryllekunstnere gik rundt og lavede de samme tricks, de sagde de samme jokes, og de præsenterede det egentlig på samme måde, så jeg var sådan lidt, jeg gad ikke rigtigt. Så havde jeg lidt på samme måde, og måske var jeg blevet dovne, fordi vi havde et nyt publikum hver aften, så vi behøvede ikke rigtig at forny os. Så skete der det, jeg blev inviteret til at være med i noget nordisk mesterskab. Der har været noget afbud, så jeg havde sådan måske 14 dage eller sådan noget til at forberede mig. Så jeg gik hjem, satte hjernen i gear og gravede nogle gamle bøger og fik lavet nogle jeg synes, meget originale tricks. Og i løbet af kort tid, så har jeg faktisk vundet sølv i 2 nordiske mesterskaber, og så kom smilet lidt tilbage, synes jeg. Det er mig i London. Jeg er ikke ved at pille næse, det er en antenne. Men det er faktisk et computerstyret kortspil, som jeg har opfundet. Et trick, jeg har opfundet. Angiveligt skulle det der kortspil kunne lave alle tricks i verden, og man skulle ikke behøve at øve sig på noget som helst. Og det var spækket med elektronik, men når folk undersøgte kortene, så er det bare almindelige kort. Og det gik faktisk rigtig godt i de der computerkort. Jeg vandt faktisk sådan en Merit Award, hed det, i London. Og den der International Magic, det er faktisk en af de ældste og sværeste konkurrencer at vinde i miljøet. Faktisk er Rune Klan og jeg de eneste 2 danskere, der har deltaget, og mellem os, så er jeg den eneste, der har vundet noget. Blandt andet det, synes jeg, at mit materiale var blevet mere originalt, kan man sige, som optræde, i hvert fald til et mere åbent menneske, synes jeg. Jeg fik en ny stolthed ved at vise min egen hjemmeopfundne tricks, og nye og fine, jeg begyndte at få nogle nye fine oplevelser. Og her er billeder af nogle store mennesker, som jeg har mødt på min vej, og som jeg har haft fornøjelsen af at snyde, så det har været helt fantastisk. Jeg fik lidt mere blod på tanden. Jeg tilmeldte mig noget Europamesterskab, som var i februar sidste år for tryllekunstnere i Blackpool i England, var det. Jeg fik finpudset mit computerkortspil og gav en hel arm, og det blev en rigtig fin oplevelse. Jeg var heldig, jeg blev nummer 7 i min kategori, som hedder Close-Up Power Magic. Lang historie. Det kørte på skinner for mig, synes jeg. Jeg tænkte, nu tilmelder mig sgu den her konkurrence i London igen i november sidste år, og det betød så, at jeg flyttede ned i kælderen igen sammen med min grej.
en periode i sommer, øvede mig en masse, og faktisk efter mødet med John Cleese havde jeg lært, at man kunne, inden man går i seng, fylde sit hoved med en opgave og en masse halvløsninger, og så næste morgen, når man drikker sin kaffe, så dukker der en rigtig fin løsning op. Det blev november, jeg rejste til London. Jeg synes, at tingene kørte for mig. Mit program sidder i skabet, og som I kan se, så er det ikke lige just nogle medaljevinder, der sidder deroppe. Der var kommet nye dommer, og feltet var blevet enormt stærkt, så jeg vandt ikke noget som helst den her gang. Lidt mod forventning. Udover det fine billede. London er en stor by, og jeg begyndte at overveje, at jeg skulle finde mig en ny trøje. Men ikke ret længe, fordi jeg var selvfølgelig klar over, at stille op en konkurrence sammen med de bedste, og bede om at blive bedømt af de bedste i branchen, det kan gøre lidt næs. En af dommerne var blandt andet en, der hedder Andy Nyman, som var med til at skrive Darren Brown shows på BBC, så niveauet var rigtig højt, men jeg fik noget ud af det alligevel. PT, der er ikke til med nogen konkurrence, selvom der er noget VM til sommer her, men jeg klapper hesten lidt, og i stedet bruger jeg min tid på at kaste nogle nye projekter ud i luften, og der er mange muligheder faktisk for at bruge trylleri til at fortælle historier og generelt til at præsentere ting, og det fede, fantastiske ved det er, at de historier, man fortæller samtidig med tricks, dem husker folk i meget længere tid, fordi de bliver forbløffet, og så er der ikke nogen kast, de kan ligge og blive støvet i. Her glæder René sammen med sin samling af mærkelige tingester, som jeg har vundet gennem årene. Og de gør ikke meget andet end at minde mig om de mange venner, jeg har fået rundt omkring i verden, og de skægge oplevelser, jeg har haft. Og det er faktisk nogle af de ægte præmier, kan man sige. Derudover så har jeg fået en kanon øvedisciplin. Jeg har fået i høj grad fået styrket min kreative muskel. I det her. Jeg viser nu tricks, som ingen andre mennesker i verden gør, og så har jeg lært, at min underbevidsthed den gør, hvad den får besked på. Og for lige at slutte tråden af her, skal jeg se en gang her i mit lomme, for at understrege mit budskab, så har jeg fundet ud af, at jeg tror, så lang tid man brænder for et eller andet, så har man faktisk allerede vundet. Så tak for det.